Jeg flygter for helvede. Mor, far, hvor fanden er mine gaver henne? Jeg vil have mine fucking gaver. Oh, du er så fin. Harry, giv mig lige noget bacon for min lille bacongris. Du er bare så buttet. Well, give me the dirty pig. Undskyld, surprise! Hvad fuck er det? Din børneopsparing! Du ligner en røv, der er træt af at skide! For alle fede børn er en stjerne. Jeg er en fucking stjerne! Selvfølgelig er du det, min skat. Du den smukkeste stjerne af dem alle. Briller, det kan vi altså ikke have her på Hogwarts. Alle som har briller på bedes venligst tage med, fordi det her rum her er magisk forseglet. Både til højre scene magisk forsegling og til venstre scene magisk forsegling. Så I bedes alle. Harry, du står bare klogt. Tag dog dine briller af, dit lille bebrillede svin. Du skulle nødig gå hen og blive blind. Mit Gryffindor outfit, mit værelse, mit magiske liv. Her sidder jeg for mig selv. Kæler med min ulighed lige. Hun ignorerer mig, den lille skank. Jeg vil jo bare gerne være noget helt særligt. Michelle, så du gossip girl i går aftes? Det var en hæsblæsende episode. Jeg blev godt nok til en gossip. Stephanie, hvad snakker du om med? Du kan sgu da ikke afsløre plottet for mig, når jeg ikke er fuld med. Men Michelle, du kan da bare lære at se dem. Kom nu, Ron, din skidesbriller. Vi kommer for sent til timen. Fuck. Har lugter af kattepis. Jeg mente kattemis. Ron, hvad er en skat, der lugter i det orale hul? Det her er ikke første gang, I to I kommer for sent til et af mine timer. Jeg kan fortælle jer, at hvis det fortsætter, så plukker jeg øjnene ud af skallen på jer og fodrer dem til professor Snape. Og så er der ikke nogen hjælp at hente for hverken mig, Dumbledore, Hagrid eller Hermione. Booty, patter, sex. Der sidder en lystig dreng og svinger med sin kæp. Nå, det var Philip. Han arbejder faktisk på en ny udløsningsbesværgelse. Det røg helt op i loftet.